Giv mig den telefon. Hvad er det, hvor du læser? Hvad er det, der er så spændende? Hvad er det, der er så spændende? Hold kæft, hvad det er ansvagt. Det er for ansvagt. Alle mennesker er født biseksuelle. Tror du så på det? Haha. Hvad er der? Lad det altså om til røg, ikke? Sådan fungerer det altså ikke. Vil du have kniv og gaffel på hver sin side, eller på hver? Men vil du have det her på samme side? Jeg skal gøre det. Men vil du gøre det? Og man kunne da også kigge på andre steder, hvis det skulle være. Mm. Jeg synes, at jeg er meget. Mm. Jeg er pisse glad for, at de er her i dag. Jeg synes, det er så hyggeligt. Og må jeg sige, Ludvig, hvor er det bare dejligt, at du ikke har taget din eks med i dag. Altså, no offense, men altså... Hvad var det egentlig, der skete? Nej, men nu skal vi høre så. Jeg går ind i vores lejlighed. Jeg finder ham i vores seng med en anden dum tøs. What? Mm. Var han ikke til mænd? Åbenbart ikke. Okay, spændende. Ja. Ej, jeg tror måske, at han er biseksuel, eller hvordan man tænker sådan, like, bitch, bestemt dig nu. Eller sådan. Virkelig. Så tager det. Du må være last. Jeg går over med. Det er faktisk ret sjovt, at du nævner det, fordi jeg læste faktisk en, en artikel, hvor der står, at alle mennesker er født bi. Okay. Spændende. Og hvem har skrevet det? Jamen, det var en eller anden forsker. Ja. Mm. Så en gammel hvid stodder, der prøver at udtale sig om noget, han ikke ved. Jeg har altså ikke brug for en eller anden olding til at mansplaine seksualitet til mig. Nej, tak. Seriøst, hvorfor gider du læse noget privilegiepropaganda? Jamen, det var faktisk fordi, det var Alma, der havde læst. Hey, så kommer det jo! Hej, tid kommer så. Sorry, jeg skynder mig så meget. Ja. Jeg er virkelig også ved at være sulten, altså. Ja. Du kan godt spise for mig. Jeg tror, jeg har en appetit for noget lidt andet lige nu. Okay, det er modtaget. Så. Mille dejligt. Ja. Altså, jeg har lige et spørgsmål. Så er du begyndt at være til mænd? Undskyld, hvad? Jeg tænker bare, hvis det var mig, så kan jeg ikke nævne en eneste ting, som jeg synes er tiltrækkende ved en privilegieblind hvid mand. Så jeg undrer mig bare sådan. Hvor kommer det her lige fra? Nå, men det var bare fordi, at jeg lige nævnte det der med, at du har læst en artikel tidligere, som handlede om, at alle mennesker er født biseksuelle. Ja. Det lyder da også meget interessant, synes jeg. What? Synes du ikke, det er bare lidt generaliserende at skrive sådan en artikel? Jeg synes, det ved jeg ikke. Hvorfor er det, at seksualitet pludselig skal blive politisk? Fordi at dem, der har magten til at gøre sex politisk, er krænkelsesparate hvide mænd, så vi bliver simpelthen nødt til at snakke om det. Alma, sødskab. Du er hjernevaske jo, altså. Ja, og sådan, du behøves heller ikke at være enig med dem. De er ikke en del, altså de er her ikke, de er en del af det her. Men er det ikke værd at følge med i stadig? Eller hvad? Især hvis det er, at man vil sidde her og være en del af debatten. Altså, alle skal vel have noget at sige, tænker jeg. Altså. Nej, det skal de virkelig ikke. Altså, enten så er man med, eller også så er man ikke med, og sådan er det. Preach. Ja, er det ikke rigtigt? Så Alma, altså, er du med, eller er du ikke med? Ej, fuck. Hvad laver du? Ej, det må I sgu undskylde. Ja, jeg har vist lidt tykke fingre i dag.
Ja, sorry. Så typisk dig det der, mand. Altså, kan vi finde noget at tage det op med, eller skal vi bare svømme rundt i det her resten af aftenen? Ja. Jeg tror, jeg henter en klud. Lad os lige skåle. Skål. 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 Altså, de kommer ind. Problemet er så bare, at tidligere på aftenen, ude på gangen, sådan, ude i entréen, er der en af pigerne, der sådan har væltet en af de her vodkaflasker ned. Du sidder og gemmer dig. Åbenbart ikke godt nok. Du ved da godt, det der ikke er godt for dig. Det siger du. Det lød, vi har godt nok varm på dig her til aften, hva'? Jeg tror sgu bare, han er desperat nu, hvor han ikke har fundet en ny. Kan du så ikke være hans ny? Tro på det. Lige din type, han, ikke? Virkelig? Ja. Mere end seriøst. Det kunne du sagt. Det synes du så. Ja. Nej. Altså, for at være ærlig, så... Ja, så er du sgu meget mere min type, han er. Så du synes simpelthen, jeg ligner en mand? Nej. En flot en af slags. Nej, jeg synes ikke, du ligner en mand. Det er jeg glad for. Nej, men altså, jeg er da også til pige. Siden hvornår? Siden lige nu. Ej, slap af. Det er bare noget, jeg har fundet af. Har du så fundet dig en sød pige? Måske. Ej, hvor er du dum. Jeg er, at der er to fyre, der takler min veninde og jeg. Så vi tager min veninde, og så... Hvad med dig? Har du aldrig interesseret dig for drenge? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror måske bare ikke, at det er noget, jeg har tænkt så meget over før i dag. Nå, nej. Ser jeg virkelig så godt ud? Ja, det var også meget tæt. Og så sluttede det med, at jeg blev kørt hjem i en skraldespand. Nej. Fra C. Jeg tror bare, jeg er blevet lidt nysgerrig. Undskyld. Det skal du ikke tænke på. Jeg troede bare... Nej, det gør ikke noget. Det er fint. Så måske bare jeg går ind igen. Ja. Vi ses. Vi ses. Hej. Hvad er der galt, Jackie? Hallo. Sig det nu. Er du seriøs? Hvad mener du? Du har opført dig fucking mærkeligt hele dagen. Er det på grund af den der artikel? Den har i hvert fald givet mig noget at tænke over. Jeg tror, jeg ville være meget sund for alle.
Så for 10 timer siden var du kun til piger, og nu ved du det ikke. Er jeg bare en joke for dig? Selvfølgelig ikke. Okay. Så du bare ikke gider at fortælle mig, at du også er til dreng? Hvorfor svarer du mig ikke? Fordi du overreagerer fuldstændig. Det her, det handler ikke om os. Jo, det gør. Det ændrer alt imellem os. Og hvad skal det betyde? Er du til piger, eller er du til begge? Jeg ved det jo ikke. Nej, men så må du finde ud af det. Det er ikke mig, der gør det her til et problem. Du bliver nødt til at lade mig være den, jeg er. Hvad så, hvis jeg ikke er den nok længere? Dropper du mig også bare? Nej. Det er ikke det, jeg siger. Men vi bliver også nødt til at kunne snakke om de her ting. Og jeg har virkelig bare brug for, at du accepterer mig, for ellers så skubber du mig væk. Hvad har du gang i? Hvad? Hvad har jeg gang i? Ja, hvad har du gang i? Hvad har du gang i? Stop nu. Du står og flytter med drengen og siger, at jeg skubber dig væk. Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg forstår virkelig ikke, hvorfor du har det her behov for at sætte mig i en bås. Min seksualitet burde ikke være et problem. Ikke her. Ikke mellem os. Det her, det er seriøst unfair. Med vores røde læber på de fantomerne.